Din placering på banen er helt essentiel for dit spil, så se godt med her og lær, hvor du skal stå. Jeg hedder Tore, jeg er paddeltræner og spiller på det danske paddellandshold. I paddel der har vi to udgangspositioner, som vi altid skal søge hen imod. Vi har en defensiv udgangsposition tilbage i banen, og så har vi en offensiv udgangsposition fremme i banen. Den rigtige defensive udgangsposition, den sørger for, at du dækker banen bedst muligt, samtidig med, at den hjælper dig med at tage den rigtige beslutning på, om du skal tage bolden, inden den rammer bagvæggen, eller efter den rammer bagvæggen. Når du skal finde den rigtige defensive udgangsposition, så kan du bruge rillerne i glasset som hjælp til at orientere dig, så du kan tegne en usynlig linje fra den her rille med glassene og den her rille mellem glassene. Der, hvor de to linjer de mødes, der har du den rigtige udgangsposition. Når du er i den offensive position, det vil sige angrebspositionen, så skal du både kunne forsvare dig mod flade bolde fra modstanderen, men du skal også kunne forsvare dig mod lobs fra modstanderen. Og det gør du bedst i en afstand på ca. 2,5-3 meter fra nettet. Hvordan finder du så den? Det gør du ved lige at kigge til højre og se, hvor står du i forhold til de to stolper derude i hegnet. Står du midt imellem den, så har du den rigtige position.